Ja, hej! Sig mig engang. Nå, okay. Jeg hedder Pia. Jeg er kursistmedarbejder her på KUC. Vi er på begge skoler, men det her, det er simpelthen her vi er. Nu har jeg tænkt mig at lave lige sådan en lille hurtig rundvisning og fortælle jer lidt om, hvor mennesker sidder henne. What everybody else doing, just 'cause everybody doing what they are doing. If one thing I know, Arsene, lad os smutte. Er du med? Ja. Vi skal ned til stuen. Er du klar? Ja. Det stop, Pia. Stuen. Kommer vi ikke nogen vej? Sådan. Så kører vi. Hej, det er optagelse 445 det her. Det er lige meget, nu skal I høre, vi er på IT-kontoret, og det er sammen med IT-drengene. De kan en masse ting, som jeg ikke kan, og dem får jeg lov til at hilse på nu. Dags. Hvem er du? Mit navn er Edin. Goddag. Jeg hedder Benny. Og jeg vil fortælle jer lidt om IT. Lige nu der befinder vi os på S1 i rum nummer 30, hvor vi sidder og laver support for kursister og for lærere. Så hvis der er problemer, så er det hernede, vi sidder. Vi kan ændre jeres kodeord og fortælle jer lidt om systemerne. Vi har et lokale over på Vormærgade. Det hedder 019. Der sidder der også 2 supporter. Vi skiftes, så det er ikke altid de samme ansigter, I ser. Vi har 4 forskellige systemer. Vi har fronter, vi har Ludus, vi har skolesystemer. Og en ting, som I skal være meget opmærksom på, det er, at vi har e-mail til kursister. I øjeblikket er det Gmail. Den skal I bruge, når I bestiller bøger på nettet, så vil I få rabat. Hvis I har problemer med at kunne komme ind på systemerne, så sidder vi hernede og kan nulstille jeres koder. Og vi skal have taget billede til at kunne få lavet studiekort. Der har vi 2 fotostander på hver skole. De står i informationen, og der står der en nede foran IT på hver skole. Det koster 30 kroner. I får en masse kopier, og I kan få rabat ud i byen. Det er jeres limitation, når I skal til eksamen. Så det er rigtig godt at have. Kan man lave afdragsordning på de der 30 kroner? Nej, det er så lille beløb, så desværre. Okay. Det er kontant. Det er bare i orden. Vi siger tak til IT. Det var så lidt. Kan I have det godt? I lige måde. Hej. Hvad siger du, Pia? Så er vi i bogkælderen. Hvem skal vi møde der? Hej. Jeg hedder Nina, og jeg arbejder i bogdepotet, også kaldet bogkontoret. Vi holder til op i stueetagen i lokal 31. Der sidder jeg sammen med Inge, og vi er der fuldtid, så I kan altid komme ned og spørge os om hjælp. Når I skal låne bøger, så skal I huske på, at I altid skal have jeres ID med. Det kan være sygesikringsbevis, det kan være pas, kørekort, bare der står jeres CPR-nummer på. Når I skal aflevere bøger, så skal I huske, at det er nede i kælderen, det foregår. Hvis der I går hen til den store hovedtrappe, trappe A, så går I ned i kælderen og så venstre op. I indtaster bare jeres CPR-nummer eller kursistnummer, og så er det bare at smide bøgerne i. En af gangen. Der kan godt opstå nogle problemer med bogafleveringsmaskinen, og hvis det er tilfældet, så går I bare op og forhører jer med Inge eller mig. Vi vil selvfølgelig gerne hjælpe jer. Hvis man nu ikke kan forstå noget som helst af alt det her, fordi jeg render rundt og laver en super amatørvideo, hvor finder vi jer så? I finder os i stueetagen i lokale nummer 31. Det lyder rigtig godt. Tusind tak, Nina. Det var så det. Hej. Hej. Jeg synes lige, vi skal tage en tur og se, om vi kan finde Claus et eller andet sted her. Der er altid vente rundt mellem cyklerne. Cykelfanatiker. Der var han jo. Og det her, det er slet ikke iscenesat. Hej så, jeg hedder Claus. Jeg er servicechef her på KUC. Jeg har med bygninger at gøre, og rygning og cykler. Det, som jeg lige vil fortælle hurtigt, det er rygepolitikken, og det er, at vi ryger kun i Rygegården.
og den opnår man ved at gå ud igennem opgang B. Vi skal ikke ryge ude på vejen, fordi der er handicappede, der er folk med barnevogne, og de kan altså ikke komme forbi, og de skal ikke gå ude på vejen. Det kan vi altså bare ikke tillade. Så over på den anden side, der kan vi risikere at få klager, så det går ikke det der. Så Rygegården og cykler, dem holder vi jo hernede i vores cykelkælder, som I kan se. Der er jo næsten fuldt hus, så det er også rart, at der bliver for gangbesværet og ting og sager op i Lars Leisstræde, så der bliver fri passage deroppe. Men ellers så, hvis I har problemer med el, strøm og whatever, møbler, så kontakt os nede i service. Hej. Tusind tak, Claus. Det var så lidt. Hej hej. Hej. Hvad vi gør med en cykel, når den skal transporteres til det rigtige sted på skolen? Som I nu kan se her, så bevæger han sig i en rimelig god fart. Ikke for hurtigt, ikke for langsom, der andre cyklister muligvis skal være bag dig. Han observerer lokalet rundt omkring sig og finder en god plads. Han bevæger sig stadig i stille fart. Siden Daniel har ekstremt godt overblik, så har han allerede spottet en god plads. Dette er selvfølgelig ikke indøvet. Han drejer bagenden af cyklen, presser den ind, finder sin nøgle frem og låser. Derved kan vi se, at dette er rent faktisk hans egen cykel. Tusind tak, Daniel. Ja. Nå, ved du, vi tager den bare hurtigt. Henrik, kom med nogle visdomsord. Rygning Rygning foregår ikke sådan her. foregår ikke sådan der. Okay, det er vi med på. Kan du lige forklare de her kursister, hvordan det egentlig foregår? Okay. Hvor du askede lige. Hvad gjorde du? Så skal man være venlig at bruge vores tilhørende aske, spande eller bære. Spande eller bære. Ja. Og skrald. Så skal man være venlig at bruge vores skraldespande og ikke vores askebær. Skraldespandene. Ja. Ellers noget? Og ellers så rygning kun i Rygegården. Rygning kun i Rygegården. Yes. Ved du hvad, vi siger tusind tak. Det var så lidt. Jeg skal sige hej til Købenfonden. Hvad så? Hvad laver vi her? Er vi i køkkenet eller hvad? Ja, det er vi. Står over til dagværelserummet, ikke? Hvor ligger alt din mad? Vil du se maden? Ja, lad os se maden. Jamen, vi har pakket det hele, og mindre du skal se maden. Så lukker vi lukket klokken 1:30. Okay, I lukker 1:30 fredag. Ja, Super. vi lukker 1:30 til maden. Så kantinen lukker vi kvarter i 3. Har folk noget at glæde sig til med hensyn til maden? Det gør det. Faktisk meget. Det lyder godt. Ja. Vi vil bare lige hilse på. Ja, tak. Jeg tror, vi smutter igen. Der har vi René. Det har vi. Du ved, hvad jeg skal have, jo. Han giver mig altid chili. Han tænker, ja. Nå, men René, vi har lige fået lidt at vide af Irvin, at de laver lækker mad, og I glæder til, at folk kommer ned og spiser. Så det var ikke så meget mere herfra. Nej. Tak fordi vi fik lov til at komme ind. Kan du have det godt? Nu synes jeg lige, at vi lige skal høre, hvad de har gang i her i receptionen. Altså spørgsmålet, hvor er pigerne henne? Så hvis de ikke er her, kan de kun være ét sted. Kan bare komme. Hej, Artin. Hej, Pia. Hvad skal vi gå op og så lige... Hej, Pia. Hvad skal vi gå op og så lige til det der velkomstarrangement? Hvad skal det? Vi går op og så lige får styr på det og præsenterer os og sådan noget, ikke? Vi ser om... Så vi går op. Der er mange, der også håber en masse ord, ikke? Yes, vi går ind i stjernesalen og præsenterer os selv. Kom med. Ja, lad os gøre det. Kom nu, de venter! De venter!